Goddag, unger. Jeg hedder Tue. Ja, det er rigtigt. I dag, der skal vi snakke om, hvordan man laver børn. Det er noget andet. Hvis du lige nu sidder sammen med din mor eller far, eller måske en anden voksen, så er det en god idé at bede dem om at gå ud. Fordi så kan vi bedre have nogle små hemmeligheder sammen også, du. Ja. Men hvordan laver man børn? Ja, det er et godt spørgsmål, men ved I hvad, det er altså svært at svare på. Så derfor har jeg inviteret Dutten og hendes taske. Hej. Hej, Tue. Hej, Dutten. Nu er det spændende at se, hvad Dutten har i tasken i dag. Ja, det bliver sørme spændende at se. Ja. Ho. Hør, ho. Skal du se her? Nej, hør, ho. Hvem er det? Det er Hanne Mette. Kan du sige hej til Hanne Mette? Hej, Hanne Mette. Nå, så er det måske dig, der skal bolle i dag, ja. Ja, det er det nemlig. Det er Hanne Mette, der skal vise børnene, hvordan man laver børn. Ja. Ja, og det er helt sjovt og naturligt, og det er der slet ikke noget pinligt ved. Nej, overhovedet. Ej, det er nemlig rigtigt, Hanne Mette. Det er ikke spor pinligt. Nej. Men så, Hanne Mette, du kan måske godt lide, når der er en mand, der stikker sin tissemand ind i dig. Ja. Jamen, det er da godt, så lad os da for pokker komme i gang med at bolle. Jo, du er ikke så hurtig. Det er nemlig rigtigt. Nu skal vi se at komme i gang, og nu skal du se. Her er Allan. Kan du sige hej til Allan? Drag, drag, Allan. Hvem er du? Jamen, du, Allan, det er jo Hanne Mettes bolleven. Prøv at se. Nu kan du spille Allan. Jeg tror ikke, det er så godt, at vi blander Allan ind i alt det her. Fordi, så bliver folk... Og alle børnene bliver bare sådan helt forvirret. Er det ikke rigtigt, børn? Ja, jeg tror, det er meget bedre, hvis Tue bare er alene med dukken. Nej, Tue, det bliver helt fjollet. Der skal jo være to til at bolle og lave børn. Jamen, du kan da godt se, du, den nu er vi jo faktisk fire. Det er da alt for mange. Jamen, Tue, hvordan skal vi vise, hvordan man boller uden Allan? Jamen, så kan Anne Mette og mig måske vise det. Det kan du godt droppe. Se, nu er du Allan. Sådan. Jeg er så træt. Allan er altså ikke spor træt. Allan har ligget og sovet nede i min taske hele dagen. Og jeg har også ondt i hovedet. Jeg tror, det er bedre, hvis Tue gør det. Nej, det er sej. Ej, nu tager du dig sammen, Allan, og kommer og boller med Anne Hanne Mette. Gang og hører du den, hvis Allan nu ikke har lyst. Ej, ja, men altså, jeg tror det godt, at Allan han vil. Ej, det... Jamen, kom nu. Så okay da. Så boller de. Ja. Så er det vist Tues tur. Hej, Tue. Nu holder du. Du kommer altså ikke til at sidde og bolle en dukke. Det vil han ellers gerne. Ej, men det er jo... Jamen helt ærligt, altså... hvad med, at du spørger Hanne Mette selv, hvad hun har lyst til? Jamen, det kan jeg da godt gøre. Jeg gider kun at bolle med Allan. Det er da klart, når det er dig, der styrer dukken, at hun siger sådan. Det er da ikke fair. Er det bare fordi, du har noget imod, at det kun åbenbart er folk, der er ens, der boller med hinanden, eller hvad er det?
Ej, altså Tue, nu må du forstå, at Allan er en dukke, og han er Mette er en dukke, og de passer sammen. Ja, ja, men altså, hvad vil du så sige til, hvis der kom måske en smuk mand fra et uland og bollede med en eller anden hvid uskyldig pige? Det må man måske gerne, eller... Ej, nu synes jeg, det bliver noget mandsjuvenistisk og fascistisk ævl. Ja. Nu går jeg min vej, Tue Rottnokker. Prøv at sikke noget pis. Ja, der kan I selv se, unger, hvor svært det er at lave børn især sammen med nogle hysteriske kvinder, der bestemte hele vand. Så det betyder egentlig bare, at så er det egentlig bare dig og mig, der er tilbage. Men tak for jer. Tak skal I have, børn.